Hej, jeg føler sig med. Mit navn er Alfenstein. Vi er tilbage med et Limelight. Det er episode 3, tror jeg. Jeg synes bare, at vi skal fortsætte med hvad hedder det? Vores eventyr. Skru lidt ned her. Så lidt højt for mig i hvert fald. I kan nok ikke høre så meget forskel. Men så jeg synes bare, at jeg skal begynde. Det er vores gem, det her. Hvad er de grønne der? Nå, lad os gå igen. Så vi fortsætter bare. Ja. Ej, vi er ikke glade det her. Hvad er det her nu? What? Hvad sker, hvis jeg kommer fra den anden side? Ikke noget. Så kun når jeg kommer ind i det der hul. Eller den der numse. Når jeg går ind i numsen, så kommer den efter mig. Lidt mærkeligt måske. Kan jeg så gøre sådan her? Nej, jeg kan ikke gå opad med den. Nej, hvad? The fuck? Det forvirrer mig altså en del. Men på den tag går vi igen. Jo. Nej, hvad? Ugh. Jeg tror altså ikke, jeg forstår det her mechanics. Sådan der. Lidt weird. Åh, hvad skal jeg nu? Skal jeg... sådan her. Okay. Og han tæller ikke som en... Nå, så vi bare linket, så vi som en stor... Hvor er jeg blevet større? Jeg skal også lidt længere ned. Det er alt for højt for mig. Okay, sådan her. Det er ret weird det her. Sådan der. Det er meget fint. Og så får jeg bare en ny, og så kommer han væk igen. Sådan. Så der bliver nødt til at gøre sådan der. Ja, hvad? Sådan der. Sådan her. Og sådan der. Åh. Sådan der. Det er jo nemt det her. Nå ja, ham vennen, som havde givet mig det her spil, eller ikke givet mig det, men sådan der foreslået det, sagde også, at der kunne være hemmelige veje i det. Ja, det forstår jeg ikke helt heller, men nu vil vi se, om vi finder noget. Ja.
Hvis jeg ved ikke lige, hvad for den rigtige vej, men... Sådan. Jeg ved ikke, hvad for den rigtige... Nå, det her... Yes, okay. Så jeg forstår det helt. Skal jeg have ham heroppe med? Kan jeg få ham til at have den på? Nej. Skal jeg til at gå den anden vej? Åh, kom nu. Yay! Han kan også være en lille ven. Ej, jeg skal ikke have ham tilbage, vel? Det er sådan en lang hæler eller sådan noget. Hvad? Så dem dør man ikke af. Og jeg skal lige synkronisere. Okay, det så fint. Så det er vel bare... Skal jeg vel bare have dem ud i enderne? Sådan her. Bare det spærer mig jo. Tæt på. Okay, den her kan ikke komme igennem, fordi han spærer. Så når man så gør sådan her. Sådan der. Så kan jeg komme igennem her. Så skal jeg have ham derovre. Gør sådan der, og så kan jeg komme igennem. Nice. Åh, jeg kan lige se, der er nattelys på. Gider jeg ikke have med i videoen. Det ved jeg ikke engang om Shadowplay optager. Sådan der. Rimelig easy indtil videre. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal bruge det til. Nå, okay. Så jeg gør sådan her. Nej, det gør jeg ikke. Sådan der. Sådan der. Så kan jeg få den. Thank you.
Sådan der. What? Jeg ved ikke lige, hvordan jeg gør det. Jeg prøvede mig bare random. Og kan jeg få to? Nej, hvad? Den var kortere. Så er den lang igen. Altså, den er lang igen, hedder det. Kan jeg så få den helt væk også, den her? Men hvorfor gør de det, og det gør de andre ikke? Det er jo den samme. Nå, så bliver det nødt til at... Så er du nødt til at gøre det. Sådan her. Og så skal jeg have den væk. Sådan der. Ej, jeg får også sådan en virkelig lang en. Ja. Jeg ved jeg overhovedet ikke, hvad jeg skal. Nå, skal jeg gøre sådan her. Hvis jeg kommer ind med den, tager den her. Så kan jeg komme videre. Sådan der. Ups, jeg snubber lige den. Jeg tager den der ind i, så kører jeg rundt om her. Så kan jeg gøre den. Nå, okay. Så gør jeg sådan her. Så gør jeg sådan her. Bang. Så er det mig. Så lavede lige den der sejre, jeg var god til. Det der, du ved. Okay. Jeg skal tilbage. Jeg skal lige have den her med mig. Nej, stop. Sådan der. Men jeg ved ikke, om jeg kan dø, hvis jeg rammer den anden der. Sidst jeg gør sådan her. Bang. Kan du gøre mig noget? Holy shit, den er lang. Nå. Yes, det var dejligt, da. Omvendt smart. Ikke sådan. Ikke sådan. Så er der ikke andre muligheder. Jeg skal slutte eller starte heroppe. Og det kan kun være slutte, for jeg kan ikke. Det passer jo ikke. Og jeg kan ikke bare gå ud af den. Nu er jeg jo stuck, eller hvad? Sådan her. Sådan der. Nej. Fuck. Smart, man. Holy shit. Jeg gjorde det faktisk. Ej, skal jeg... What, skal jeg tage den? Ja, hvad? Okay, jeg er klar. Sådan her. Nej. Åh.
Det er blevet et helt andet spil på en måde med det her hale. Åh, jeg skal lige... Jeg vil så gå videre. Jeg er lige nødt til at gå tilbage og hente neglen. Jeg vil gerne have den. Men okay, skal jeg se, at der er ikke nogen hemmelige rum her? Nej. Kan det være her, der er hemmelige rum? Nej. Løb! Nå, okay. Nå ja, han dræber mig ikke. Dræber mig egentlig på halen? Når min hale er... Her er der. Ja, okay, det dør så. Jeg håber ikke, jeg får noget minus af det. Kan det være, der er en hemmelig rum her? Nej. Også på hjørnerne. Kom nu! De er meget langsomme. Jeg prøver. Ups, sådan der. Jeg kan ikke nå det. Jeg skal ligesom have min hale ind imellem der. Sådan der. Så skal jeg bare vente her. Sådan. Ups. Og det er sådan der, man ikke kan, kan snyde sig med at tage en hale med. Nå, jeg skal trappe den derinde. Hvem er den sidste? Nå, ja selvfølgelig. Oh. Lidt scary. Jeg tror jeg kommer ret hurtigt igennem den her verden. Oh, nu kommer det der igen. Det vil sige færdigt, er det ikke? Kommer, når vi skal igennem det der. Åh, nu er det der hjælpe noget igen. Okay. Nå, okay, jeg skal spære den frem. Der. Og jeg kan bare tage 4 switches på en gang nu. Du er så langsom, mand. Hold da kæft, mand, du er langsom. Okay, jeg forstår det ikke. Nej! Okay, hvad for nogle skal jeg tage først? Vi tager det grønne først, så skal jeg spære minden. Ud med dig. Okay, så tager jeg det blå.
der. Og så et lille. Den der. Kom. Ej, mener du det? Helt forfra. Okay, grøn. Så kan jeg vel bare gøre sådan her, ikke? Please kom tilbage. Tak. Skal jeg have det fast, så tror jeg. Jeg kommer lige til at dræbe ham, jeg så det ikke engang. Nej! Vi skal gøre det herfra igen. Det kan det ikke gøre. Det kan det ikke gøre mod mig. Jeg skal ikke overhale ham. Han skal have noget af den. Sådan der. Se, nu er vi to slanger sammen. Holy shit. Nå. Kom så. Hvorfor gør det? Sådan der. Skal vi lige snor os lidt. Skal jeg an først? Skal jeg an? Åh, så sæt på det der. Sådan. Og jeg skal hen og give lidt til alle. Og så skal jeg have hans ekstra. Den der, så skal vi bare vente. Ej, kom nu. Okay, er det meningen, jeg skal gøre sådan her? Jeg skal gøre med samme taktik. Så hvis jeg gør sådan her. Se sådan her. Nu er det næsten samme takt. Og så burde det være fint. Nu er vi fire mennesker. Og skal jeg samme rytme til dem? Hvorfor den ene eller den anden farve? Nå, det lyser. Åh, jeg troede det hele, at det var det samme, så lyserøde, det er, jeg dræber dem. Hvis vi kommer i nærheden af hinanden. Eller, altså, jeg dræber en lyserød, men en rød dræber mig. Nu er en række, hvor jeg får os. Kom. Det er et samarbejde her. Sådan. Og nu skal de først. Kom bare her. Nå, se min lille ven igen. Det er bare os to. Og så sammen. Hvad? Skal jeg tilbage hente den der? Den der.
det ser sejt ud. Et skævt horn. Hej. Hej hej lille ven. Nu er du færdigt. Yay. Det tog ikke så lang tid, gjorde det? Er jeg klar til den her? Det føler jeg i hvert fald ikke. Så ja. Næste verden er det. Så vil jeg gerne sige farvel igen. Vi ses.